Hjertelig velkommen til Online Markedsføring for Små Fisk. En podcast for dig, der gerne vil gå fra at være en lille fisk til at være en online haj. Din vært er Lisa Halsgaard fra onlinehaj.dk. Lytter til episode nummer 186. Det her det er 2021's allersidste podcast episode, og traditionen tro, så har jeg lyst til at lige gøre lidt status over det år, der er gået. Så selvom du hører den her episode på et lidt senere tidspunkt, så kan det være, at der alligevel er noget, du synes er interessant. Så det jeg i hvert fald vil sige som udgangspunkt, det er, hold nu magle. 2021 var sammen med 2020, der er nok lige nogle år, som vi ikke sådan, der ikke lige går i glemmebogen forløbigt. En af mine gode veninder har givet mig et stykke julepynt, som er sådan en lille glasfigur af en julemand, der har et mundbind på. Og den fik jeg sidste år i 2020 til jul. Og det grinede vi da lidt af, at det var da sjovt, at vi i de følgende år kunne tage den frem og så kigge tilbage på ha ha ha. Og i 2020, der gik vi rundt med mundbind. Det er jo så mindre sjovt, at det gør vi saftsus med stadigvæk. Så den er lige så aktuel i år, som den var sidste år. Det tror jeg ikke, der var nogen af os, der rigtig sådan helt. Måske havde vi en anelse om, det kunne risikere at gå sådan, men jeg tror ikke, vi sådan var måske helt bevidste om, at det var sådan, at det ville komme til at ske. For mig har 2021 været et fuldstændig vildt vanvittigt år på rigtig mange måder, med super mange forandringer, både i min virksomhed og privat. Og det er jo ikke så tit, jeg taler om mit privatliv, og jeg kan også afsløre, at jeg kommer heller ikke til at dykke super dybt ned i det her. Men der har alligevel været så mange forandringer, at jeg synes, det på en eller anden måde alt sammen kunne blive bundet sammen i en rigtig fin sløjfe i det her afsnit. Så derfor så vil jeg prøve at gennemgå nogle forskellige ting, og de kommer sådan lidt i spredt fægtning hernede af, men jeg vil prøve at dele med dig nogle af de ting, som er foregået i min virksomhed. Så det kan være, at det er interessant for dig at høre, hvis du mere er efter de her afsnit, hvor jeg dykker lidt mere ned i noget business mindset og nogle tips og tricks til forskellige ting, så kan det være, at det her afsnit er kedeligt for dig, hvis du vil lidt med ind under motorhjelmen, jamen så kan det være, at du synes, at det er interessant. Så det som generelt er overskriften for mig på businessfronten, sådan bare i den store overordnede række, så kan man sige, på trods af, det har været et virkelig mærkeligt år, hvor jeg har haft nogle uendelig stille perioder, men også nogle vildt travle perioder, der kan jeg alligevel konstatere en næsten 25% fremgang i forhold til 2021. Og det er jeg selvfølgelig taknemmelig, og på en måde egentlig også lidt overrasket over, at det er gået sådan, fordi året har bare været mærkeligt. Jeg synes, jeg plejer at kunne sådan nogenlunde ligesom læse i markedet og i sådan generelt, hvad der foregår og hvad der er gang i. Og det har bare været uforudsigeligt, synes jeg, de sidste par år, på grund af den her mærkelige tilstand, vi har været i. Der er desværre jo også en hel masse af min kundegruppe, som har haft det rigtig, rigtig svært, fordi der er mange behandlere i min kundegruppe, og mange af jer, det ved du, hvis du er en af dem, der lytter med, jamen mange af jer har været virkelig hårdt ramt, fordi du kan gøre meget online, og det vil jeg da til enhver tid anbefale, at man gør. Men man kan ligesom ikke online give massage, man kan ikke online ligesom have fingre i folk på den samme måde. Heldigvis er der jo mange, der har fået øjnene op for, at rigtig meget kan gøres online, og det faktisk i mange tilfælde er smartere at gøre det online. Men helt kan det jo altså ikke erstatte den kontakt, det gør, at du kan sidde over for hinanden. Så det er jo helt med på, og det har selvfølgelig også påvirket min forretning, både på godt og ondt, at der har været det fokus på alt, der hedder online. Men hvis vi starter fra en ende af, i starten af året, så før 2021 startede, jamen, der sad jeg i et hus i Holte. Et hus, som jeg har ejet sammen med min eksmand i rigtig mange år. Vi har ikke boet sammen i en del år, men besluttede vi os for, at nu skal der ske noget. Så vi fik solgt huset, og det blev overtaget af nogle nye ejere i marts måned. Og jeg blev samtidig skilt formelt med papir og det hele på det. Og så er jeg flyttet i en lejet lejlighed ind i København på Østerbro. Det i sig selv var jo et skift, som i og for sig fandt sted sådan temmelig udramatisk, men for dig, der har prøvet at flytte, så ved du også, hvordan man kan blive lettere stridthåret af hele den her proces, fordi
I og med, at det var et hus, jeg havde boet i fælles med min familie og min eksmand, så var der jo rigtig mange ting, der havde sneget sig op på loftet, som jo faktisk overhovedet ikke var nogle ting, vi havde kigget i årevis. Altså det er over 20 år, vi ejede det hus. Og selvom det har været lejet ud, jamen så blev det blev endnu en undskyldning for at lægge nogle flere ting på det loft. Det var ikke et kønt syn, skulle jeg lige hilse at sige. Og det har da lært mig en lektie om, at som jeg har prøvet at tage med mig og indtil videre har holdt, at det her med, jeg nu har jeg et kælderrum i forbindelse med min lejlighed, der skal ikke lægges ting derned, som jeg ikke har tænkt mig at beholde. Altså der må ikke lægges ting ned, som jeg ikke har forholdt mig til. Det skal simpelthen være ting, jeg har vurderet og overvejet, hvad jeg vil med. Og hvis jeg ikke ved, hvad jeg vil med det, jamen, så skal det gives til genbrug, eller det skal smides væk, hvis ikke det er værd at gemme på. Der skal ikke sådan parkeres ting, som jeg ikke har et forhold til, for det er simpelthen for skørt. Fordi så er det pludselig, at man ender med sådan en cirkus, når man skal, på et tidspunkt skal flytte ud. Og det giver også en lethed at få ryddet op, og det jeg valgte at gøre, det er måske lidt skørt at gøre det samtidig, det er, at jeg samtidig tog en kæmpe mæssig oprydning på min hjemmeside. Den startede vel i og for sig i 2020, men den bar ligesom ind over i 2021, og jeg tror, der er en sammenhæng mellem de to ting, at det gik op for mig, hvor meget gammel bagage man slæber med sig, når man ikke får ryddet op i tingene rundt omkring. Så det her var en kæmpe stor forandring i mit privatliv, og få så meget luftforandring, at jeg pludselig sad i en anden bydel inde i København i en lejlighed. Der var nogle helt andre ting, der skulle ordnes. Vi skulle flytte ind, vi skulle finde os til rette. Og det, som egentlig kom bag på mig, det har jeg også lavet et afsnit om på et tidspunkt her i podcasten, det var, hvor svært det faktisk var at få lavet nogle nye vaner. Jeg var helt ude af jaketten i starten. Jeg kunne slet ikke finde ud af, hvordan jeg skulle starte min... Altså, det lyder dumt. Jeg kunne slet ikke finde ud af at finde ind i en rytme. Fordi at det viser sig, når du bor et sted, og du har sådan nogle faste rytmer. Hvad du gør i hvilken rækkefølge, og hvordan du gør det, og hvad du så gør bagefter. Og lige pludselig, så var det anderledes. Der var den meget anderledes ting, at jeg ikke havde mit eget, jeg har ikke mit eget kontor i lejligheden. Jeg havde sådan fuldstændig naivt og uden tanke for corona på det tidspunkt, jeg fandt lejligheden. Der havde jeg sådan vurderet, at jamen, jeg kunne jo godt sidde i vores stue, som er stor. Der kunne jeg jo sagtens sidde og arbejde, fordi mine børn, de var jo i skole om dagen. Så det kunne jo sagtens fungere. Det var jo ikke noget problem. Det jeg ikke lige havde taget med i betragtning, det var, at da vi flyttede ind i lejligheden midt i februar, jamen der var vi i fuld lockdown, og det var vi sådan set flere måneder efter. Så det var jo først, da vi nærmede os sommerferien, at vi var tilbage igen på de forskellige arbejdspladser. Og der kan man sige, der skulle jeg så lave om på min rytme igen. Så ligesom om jeg fandt aldrig rigtig ind i en god arbejdsrytme, og det er noget, der er virkelig mærkeligt for mig, fordi jeg har altid været sindssygt produktiv, og det er jeg for sig stadigvæk, men det var næsten som om min produktivitet, den flintrede forvirret rundt i den periode, hvor jeg slet ikke kunne finde ud af, hvordan jeg skulle strukturere min dag, fordi jeg var helt, altså jeg følte mig lidt hjemløs i forhold til min arbejdsplads, fordi jeg ikke sådan havde et fast sted, hvor jeg havde ro om ørerne. Og det gik jo op for mig, hvor meget det faktisk betyder, fordi da vi boede i hus, der havde jeg ikke et stort kontor, et lille et, men dog et kontor, hvor jeg kunne lukke døren, hvor jeg kunne sidde og arbejde. Og det gør altså en kæmpe stor forskel i forhold til at skulle sådan liste rundt og indrette sig, på trods af, at det bestemt ikke er en lille lejlighed, jeg bor i. Men den er ikke så super egnet til, at vi sad tre mennesker med Teams-møder og Zoom og webinar og online, og jeg skal komme efter dig. Så det var lidt af en omvæltning, som jeg var nødt til at få på plads. Så alt det her, det gav ligesom en ordentlig runde med, at jeg skulle prøve at finde ud af, hvad der var op og ned. I starten af året, der skete der også det, at jeg lancerede et nyt kursus. Det lavede jeg færdig hen over foråret. Jeg havde haft en plan om, at det skulle være færdigt tidligere, men der havde jeg altså heller ikke lige taget med i betragtning, at jeg simpelthen ville gå i knæ af flytningen, og at det faktisk ville tage nogle flere kræfter, end jeg havde regnet med. Så mit nye kursus, det blev lanceret før sommerferien. Det er det her salgskampagnemetoden, som jeg er vanvittigt stolt af. Jeg har lanceret det 2 gange i løbet af i år.
og det er gået rigtig godt, og det er bestemt et kursus, jeg kommer til at skubbe meget mere på de næste år, fordi det er et kursus, der lærer dig, hvordan du med systematiske salgskampagner i for eksempel i Facebook-grupper eller via webinarer eller hvad det nu skulle være, meget bedre kan sælge dine online-forløb, dine workshops i det hele taget, i stedet for at lave sådan noget spredehavlsmarkedsføring. Så det er sådan en kulmination af alt det, jeg selv har arbejdet med at forfine på i årenes løb, og alle de metoder, jeg har brugt for at få et langt bedre salg i min egen forretning. Det er det, jeg har sat ind i en formel i det her online-kursus. Så det er jeg super stolt af, men det trak deldyne med også tænder ud til sidst med at få det lavet færdigt, fordi jeg netop sad... Jeg sad dels og indspillede meget af det, før vi flyttede, og så kæmpede jeg med at få det sidste lavet færdigt, da jeg var rykket over i lejligheden. Og det tog lige nogle runder og noget virkelig stærk kaffe at få det her færdigt. Men jeg er vanvittigt stolt af resultatet. Så hvis du er en af dem, der har købt mit kursus her i løbet af i år, så tusind tak og af hjertet tak. Og jeg håber selvfølgelig, at du får lige så meget fornøjelse af at lave sådan nogle salgskampagner, som jeg har haft. Fordi det er den vej rundt, at jeg har lavet kurset. Og det er en ting, jeg faktisk har generelt tænkt over. Det gælder det samme i forhold til mit webinarkursus, Clean High til Webinar, at de kurser, jeg har været allermest stolt og glad for, og som har fungeret allerbedst, det er faktisk kurser, jeg har lavet på baggrund af ting, jeg selv har brugt og benyttet mig af, i stedet for omvendt. Altså, jeg sidder ikke og sælger salgskampagnemetoden, fordi jeg synes, det ville være en god idé at sælge det kursus. Jeg har lavet kursus, fordi at det er den måde, jeg har fundet ud af, der virker aller bedst for mig at sælge mine andre produkter og ydelser på. Så det synes jeg var en sjov lille detalje. Det har ikke så meget med årets gang at gøre, men det er i hvert fald en tankegang, jeg har om det. Og det betyder også, det kommer også til at påvirke, hvad der skal foregå i 2022. Det vil jeg løfte sløret for i et afsnit i det nye år, hvad jeg har tænkt mig, hvad der kommer til at ske i min forretning, sådan i store træk i løbet af året. Men det er i hvert fald en tankegang, jeg har med mig ind i den planlægning. Der skete så også i forbindelse med min kamp med at finde ind til de nye vaner og rutiner, der gik det op for mig i sommeren, at det faktisk overhovedet ikke kunne komme til at fungere på sigt, det her med at sidde og arbejde i lejligheden. Det måtte jeg bare erkende, fordi så røg vi ind i sommerferie, hvor ens børn har masser af sommerferie, men jeg jo stadigvæk var i arbejdsmode. Og jeg kunne lige pludselig mærke, at mine ambitioner med min virksomhed kunne overhovedet ikke komme til at ske, hvis jeg blev ved med at sidde og synes, at jeg skulle drive forretningen ud af, hvad der efterhånden blev ud af mit soveværelse. Og det lyder meget forkert, men du forstår, hvad jeg mener. Jeg endte med at sidde inde i mit soveværelse ved et skrivebord, et lillebitte skrivebord, og prøve sådan at få tænkt de store tanker. Det hang simpelthen ikke sammen. Så jeg gik på jagt i løbet af sommeren. Der begyndte jeg at gå på jagt efter et lokale, hvor jeg kunne sidde og drive min forretning. Og det var lidt af en proces. Jeg for rundt og så på alle mulige fede og mindre fede kontorfællesskaber rundt omkring i København, og havde faktisk var alligevel blevet sådan lidt træt af processen til sidst, fordi hver gang jeg fandt noget, som jeg syntes var hyggeligt, jamen så var problemet, at jeg skulle sidde i et åbent rum sammen med andre, og så kunne jeg gå ind og benytte mig af nogle mødelokaler, som jeg skulle booke, når jeg skulle holde online møder. Og når du kender til min forretning og ved, hvor mange webinarer jeg laver, hvor meget online jeg laver, så kunne jeg bare mærke, at det kommer ikke til at fungere det her. Det bliver alt for tungt, at jeg skal løbe rundt med min computer hele dagen og håbe på, at der er noget, der er ledigt, når jeg skal holde online møder. Jeg skal slæbe min mikrofon med, mit webkamera. Altså, det bliver et helt udstyrsstykke hver gang, jeg skal holde møde. Så det duede ikke. Og så så jeg nogle steder med kontorer, som bare simpelthen så humørforladte, at jeg følte, jeg blev, og jeg beklager, hvis ikke der ser sådan ud på et kommunekontor, men jeg følte, jeg var landet på verdens mest dødssyge sted. Så det kunne jeg heller ikke se for mig. Og ellers så var de alt for langt væk hjemmefra, så ville jeg pludselig få en lang transporttid, og det var ligesom heller ikke det, jeg havde regnet med. Og så lige pludselig en dag, så falder jeg over det her sted, hvor jeg sidder nu på Lyngbyvej nummer 17 på Østerbro, hvor det ser egentlig ikke ud af noget som helst udefra. Det er heller ikke, fordi det er prangende lokaler, men jeg har, synes jeg selv, noget nær verdens mest hyggelige kontor
Det er fint og rumligt. Der er god plads til, at jeg kan have kunder på besøg. Der er dejlig plads til, at jeg kan sidde og udfolde mig. Jeg har indrettet det hyggeligt, så det næsten ligner en stue, her hvor jeg sidder. Og hele taget bare gjort mig umage med at gøre det her så hyggeligt, så jeg ikke føler, at jeg lider afsavn, når jeg ikke skal sidde hjemme, men jeg skal sidde et andet sted. Og det er nok noget af, det er en af de vigtigste ting, jeg har besluttet i løbet af året, det er simpelthen at få det kontor. Og det er selvfølgelig en ekstra udgift i forhold til, hvad jeg havde før, men den ro, det giver mig, og den fokus, det giver mig, det gør, at jeg pludselig tilbage til min gamle produktivitet igen. Jeg kan sådan mærke, at jeg skal bare køre hjemmefra om morgenen, jeg cykler hver eneste morgen eller går, så cykler jeg over på mit kontor, og når jeg træder ind ad døren her, så står den på arbejde og fokus og god energi og karma, så jeg har simpelthen den bedste energi med at sidde og arbejde med det, der sker her. Så det har været en kæmpestor og vigtig beslutning i min forretning. Samtidig så med det her kontor, så passede det også sådan rigtig forrygende godt med. Der flyttede jeg ind i august. Jamen der passede det så fint med, at samtidig med det, så har jeg haft et stigende antal sparringskunder hen over efteråret. Og det er jeg super glad og taknemmelig for. Og hvis du er en af dem, der lytter med, så igen af hjertet tak for, at du har valgt mig til at hjælpe dig i din business. Jamen det betyder jo, at jeg også har kunne pludselig åbne op for, at man kunne komme her på mit kontor og sidde sammen med mig og arbejde. Vi har haft en fest, kan jeg godt fortælle, med dem, jeg har fået besøg, fordi at vi pludselig har fået mulighed for at sidde og udfolde os på en måde, som er et fantastisk supplement til de her online møder. Så online møderne har jeg stadigvæk. Jeg har også kunder, der hellere vil mødes på den måde, fordi de bor langt væk fra. Men så er jeg kunder, som har valgt at sige, lad os tage det første møde her på kontoret. Det kan jeg typisk godt lide at gøre. Så kan vi altid tage de opfølgende på Zoom. Fordi det har nogle andre fordele. Det bliver optaget, og det kan være rigtig rart, hvis man sidder og nørder med noget, som man godt vil se på bagefter, hvis man sidder og kigger på tekster og sådan nogle ting. Så kan det være rigtig rart, at man kan gå tilbage og se det igen. Men det her med, at det har givet friheden til, at rigtig mange af de her kunder har kunne komme på besøg hos mig, det har været super, super godt for hele produktiviteten. Og alle de her nye sparringskunder har også betydet, at jeg kan se tilbage på et år, hvor vi simpelthen har skabt så mange fede resultater. Altså kunder, der første gang har kastet sig ud i at lave webinarer med hundredvis af deltagere, der har oplevet, hvor fedt det egentlig kan være at sidde og optræde for et publikum, der virkelig gerne vil høre om det her emne. Kunder, der har fået styr på deres hjemmeside, kunder, der har fået styr på deres planlægning, kunder, der har fået styr på deres markedsføring i det hele taget. Og den følelse af at kunne gøre den forskel for mine kunder, jamen det gør, at ja, det er det hele værd. Så de dage, hvor det er mindre sjovt, jamen det bliver gjort op af alle de dage med den energi og den gode stemning og karma, det giver, at der faktisk er en kæmpestor værdikæde, der ruller afsted foran en. Det er simpelthen fantastisk. Så det gør mig uendeligt taknemmelig her ved slutningen af året, når jeg kigger tilbage og tænker, hvor er det fantastisk, alle de søde mennesker, jeg har fået lov til at hjælpe i løbet af året. Så det er en kæmpestor ting for mig, og jeg vil også anbefale dig at gøre det i din egen forretning. Selv hvis du sidder tilbage og tænker, jeg havde ikke nogen fremgang i år, tværtimod, jamen så prøv og trods alt fokusere på det, du har opnået. Fordi det glemmer vi nogle gange. Nogle gange så sidder vi og måler på det, vi ikke nåede. Hvis vi sad og havde et mål om, hvis jeg nu havde haft et mål, jeg ville gerne have fordoblet for eksempel min omsætning. Jamen det skete ikke. Skal jeg så sidde og tude over det, eller skal jeg i virkeligheden sige, det er faktisk fantastisk, at det er gået 25% frem, på trods af, at der er måneder, hvor det ikke har været fantastisk. Det er jo faktisk temmelig forrygende. Og det er det, der er vigtigt at holde fast i, at vi er nødt til at holde fast i de positive ting, og den taknemmelighed, der kommer dermed. Fordi så har du mulighed for at få det moment til at rulle, så du kan komme ud og lave endnu bedre resultater næste år. Så har jeg på den sådan mindre skala, eller hvad man skal sige, så har der også været andre spændende opgaver. Så ud over mine online kurser og min sparring, jamen, så har jeg været så heldig, at jeg har fået lov at være ude og holde adskillige foredrag. Der er kunder, som også
går lidt ud over dem, jeg plejer at arbejde med. Jeg arbejder mest med mindre virksomheder, men der er pludselig nogle mellemstore og større virksomheder, der har kontaktet mig, fordi, og det var specielt i coronatiden, der ville de rigtig gerne blive skarpere på, hvordan man kommunikerer online, hvordan man får formidlet sine budskaber via webinar og den slags. Så der havde jeg en del opgaver med det. Så har jeg været ude at undervise. Jeg er blevet underviser igen på IBC i Kolding. Ikke mange dage, det er måske 3-4 dage på et halvt år, at jeg er derovre at undervise, men det giver mig en masse energi, fordi det er nogle lange dage, når man skal tidligere afsted fra København til Kolding. Men det giver en kæmpe læring. Der sker et eller andet, når man står og underviser en hel dag. Og for dig, der har prøvet det, der ved du, hvad jeg taler om. Det er en helt anden størrelse, end at sidde og holde en times oplæg og have en kunde i røret en times tid. Det er noget helt, helt andet. Og jeg synes, det er rigtig spændende, og jeg føler selv, jeg bliver dygtigere til at formidle, hver gang jeg har været afsted. Så det har jeg gjort, og det bliver jeg da ved med, indtil jeg ikke synes, at det giver noget bidrag i min forretning. Men det føler jeg, det gør, i og med, at jeg simpelthen bliver skarpere på det emne, jeg underviser i. Ud over de der foredrag, så har jeg været så heldig, at jeg blev inviteret til at lave en workshop om webinar på E-mail Summit i Odense. Det er Mette Vild, der står bag ved det. Det var lige her i december måned, og det var så fedt at være med. En konference med 400 mennesker. Jeg var helt høj af at være og kunne netværke så meget og møde en masse tidligere bekendte og nye bekendte inden for hele det her område, så jeg synes, det var super fedt at være med. Så det er jeg jo rigtig taknemmelig for, at jeg fik lov til at være med til, og det er også en af de ting, jeg håber at bære ind i 2022, at det vil jeg da gerne lave noget mere af. Så det er sådan i store træk, jeg har garanteret glemt et eller andet. Jeg tager ved på, når jeg er færdig med at lave den her episode, så kommer jeg i tanke om, for pokker, jo, der er en, der er vigtig, den har jeg glemt. Så den skal jeg lige have med, før jeg slutter. Fordi i det sidste afsnit 185, der snakker jeg om det her med, at man ikke skal sidde og være sig alene, og jeg har også tidligere talt om det her med at uddelegere i tidligere episoder. Men det, som var lige så stort i min forretning, det var jo, at jeg valgte at lave en ansættelse. Jeg har ansat en studiemedhjælper i år, og det er jo helt nyt for mig. Jeg har aldrig haft nogen ansatte. Jeg har brugt rigtig mange freelancer og leverandører af forskellige slags. Men det har været så fedt for mig at kunne få den yderligere støtte og hjælp, at jeg har mulighed for at bruge endnu mere tid på det, som jeg gør allerbedst, i stedet for at jeg skal prøve at være over det hele. Så har jeg pludselig fået hjælp til at lave nogle af de ting, som egentlig er sjov nok at lave, men jeg kan bare ikke nå det hele selv. Så det har altså også været fantastisk, og det synes jeg jo selv er en kæmpe stor ting også. Og det ved du, hvis du har siddet i samme situation og prøvet det her med at ansætte nogen og pludselig blive arbejdsgiver, og selvom det ikke er så mange timer om ugen, jamen så er det lige pludselig en anden størrelse, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Så det glæder jeg mig til at finde ud af, hvad der kommer til, hvordan det kommer til at udvikle sig i det nye år. Så det tænker jeg, det er starten på en hel masse spændende ting, så det er også noget, der var vigtigt at få med. Med de ord, så vil jeg egentlig bare slutte af og igen sige tusind tak til dig, der er kunde hos mig. Enten nuværende eller tidligere kunde. Tusind tak til dig, der lytter med på podcasten. Tusind tak til dig, der følger mig rundt omkring på webinarer og på min nyhedsbrev og i Facebook-grupper og alle de her andre steder. Tusind tak. Og så vil jeg egentlig bare slutte af med at ønske dig og din familie en fantastisk jul, fantastisk nytår, og så høres vi ved stærkt igen i 2022. Jeg holder en lille forlænget juleferie i forhold til podcasten, og så er jeg stærkt tilbage igen. Så hold øje med, så for at du abonnerer på podcasten, så får du automatisk besked, når næste afsnit det er på banen igen. Med de ord, så vil jeg bare ønske dig en fantastisk jul og nytår. Ha' det rigtig godt, til vi høres ved igen. Tusind tak, fordi du lyttede med i denne her episode af Online Markedsføring for Små Fisk. Hvis du ikke vil gå glip af nye episoder, så sørg for at abonnere på podcasten i iTunes, Stitcher eller hvor du lytter med. Du kan også finde mere information på onlinehaj.dk.